nu min seneste roman, Mørkeland, men også forgængeren Kongekabale, det er Søren Pilmark, der har læst den højt. Og det er jeg sindssygt enormt glad for, fordi hans... Nu spiller han så også med i filmen Kongekabale, men hans karakter, hans stemme, sådan i mit hoved, passer lige præcis ind i, i det univers der. Så når man finder den rigtige til at læse, som matcher universet, så er der nogle ting, der går op i en højere enhed. Jeg var voldsomt glad for, at Søren Pilmark han sagde ja til at indlæse mine bøger. Det er vel også, fordi det både er en stemme, man kender, og en stemme, der har den der, sådan, den der fine skuespiller, som også har sådan et eller andet... Nem kan få sådan noget lidt mystisk, eller sådan lidt... Lidt, der er sådan lidt, hvad gemmer der sig her? Ja, så det kan jeg forstå. Ja, han har også den del i det. Når man ikke lige tænker på når han spiller med i Ørkenens Sønner og sådan noget, ikke, så er det ligesom noget andet. Ikke? Men han har det twist også. Ikke? Så, ja, altså uden han behøver at sidde og sige, jeg er en lille pige, og jeg er en stor dreng. Altså han kan stadig godt skabe lige præcis. Ligesom når man læste op for hinanden i gamle dage, altså før vi blev født, altså der læste man jo også op. Så det er også en måde at genoptage sig af noget, man gjorde. Bare på en anden måde, fordi at læse op for hinanden er jo en helt gammel tradition. Det er altså helt tilbage fra stenalderen nærmest, ikke? Så det er jo ikke på den måde nyt. Det er, man kan sige, mediet er nyt, men det der med, at man læser op for hinanden, er jo ikke nyt. Ja? Det er faktisk den måde, det begyndte på det hele. Og dermed kommer der jo så også en fortolkning ind, altså når der bliver læst højt, ikke? Og det er også derfor, i hvert fald man som forfatter kan være meget afhængig af, hvem er det nu, der skal læse det højt, ikke? Og når det så, for mit vedkommende, bliver sådan en som Søren Pilmark, jamen så går tingene op i en højere enhed, og så er jeg rigtig, rigtig stolt og glad over at tænke over, at der er nogen, der går rundt med deres hund og hører mine ord, udtaler Søren Pilmark, så bliver det næsten ikke bedre.